Skolen afspejler mangfoldigheden i samfundet. Her kommer eleverne fra forskellige baggrunde og har unikke behov, der blandt andet er forbundet med deres måder at lære på og deres udviklingsstadier. Samlet set gør arbejdet i et stadigt mere mangfoldigt klasseværelse lærerfaget komplekst, mangfoldigt og dynamisk. Dette gør deres arbejde ekstremt stressende. Lærere i hele Europa rapporterer om høje niveauer af stress, der medfører større risiko for udbrændthed. Elev-lærer-relationen er den primære medvirkende faktor for lærernes beslutninger og elevernes læring. Det involverer mere end verbal kommunikation. Mange nonverbale elementer er også inkluderet. Tanker, følelser og fysiske fornemmelser. Forestil dig, at relationer er som et vindue. Lærer og elev kigger gennem vinduet. Men nogle gange kan vinduet blive snavset, og det kan være svært at se hinanden tydeligt. De fleste mennesker vil forsøge at rengøre den anden side af vinduet og udelukkende fokusere på barnets måde at kommunikere på, frem for at gøre sin egen side ren og se på sig selv. For at udvikle positive relationer i klasseværelset, skal vi først rengøre vores egen side af vinduet. Opdage og genkende egne følelser, fysiske fornemmelser, vores tanker og deres indflydelse på vores reaktioner og handlinger. At kombinere mindfulness og dialogøvelser i lærernes fagprofessionelle udvikling har vist sig i høj grad at forbedre lærernes evne til at genkende og acceptere deres følelser, fysiske fornemmelser og tanker uden at dømme dem. Gennem træning af sociale og følelsesmæssige kompetencer og deres bevidsthed om diversitet opnår lærere et mere nuanceret billede af klasseværelset og kan bedre forstå forskellige synsvinkler hos elever fra forskellige baggrunde, hvilket giver dem klarhed og øget kapacitet til at tilpasse deres reaktioner i udfordrende situationer. Dette har en stor indflydelse på lærernes evne til at opbygge positive relationer til alle elever og træffe bevidste beslutninger i klasseværelset for at imødekomme de komplekse behov, der er hos en mangfoldig elevpopulation. Lærere har brug for støtte til deres socio-emotionelle færdigheder og bevidsthed om diversitet. HAND-ET-programmet integrerer sociale og følelsesmæssige kompetencer og bevidsthed om diversitet i den fagprofessionelle udvikling af lærere og andet skolepersonale. Dette program tilbyder en vej til at udvikle autentiske relationer, ikke kun med elever, men også i familier og med andre borgere i samfundet. HAND-ET-programmet, udviklet under Hand in Hand, at styrke og kvalificere lærere i Europa til at håndtere sociale, emotionelle og diversitetsrelaterede udfordringer i deres arbejde, er et europæisk Erasmus K3 policy-forsøgsprojekt, der involverer 11 partnere fra 7 lande. Programmet prioriterer lærernes trivsel ved at fremhæve sammenhængen mellem udvikling af sociale og følelsesmæssige kompetencer, bevidsthed om diversitet og egenomsorg. Det giver samtidig lærernes stemmer en central rolle.